På en fjern gård boede en kærlig far sammen med sine 2 sønner. Den ældre bror var loyal og dedikeret til sin far og gården. Men den yngre bror var utålmodig og ønskede at opleve verden. En dag bad den yngre søn sin far om sin del af arven og forlod hjemmet. Han brugte sin formue i uansvarlige fornøjelser og fandt sig selv i økonomisk ruin. Da han nåede bunden, indså han sin fejl og besluttede at vende tilbage til sin far. Da den yngre søn nærmede sig hjemmet, så hans far ham og løb ham i møde. Faren omfavnede ham med kærlighed og tilgivelse. Faren besluttede sig at fejre sin søns hjemkomst med en stor fest. Men den ældre bror følte sig misundelig og afviste at deltage i festen. Faren mindede den ældre søn om vigtigheden af tilgivelse og kærlighed. Til sidst forsonede de sig alle og fejrede kærlighed, tilgivelse og familiens enhed.